Hej så med dig derude. Mit navn det er Michael. I den her video vil jeg fortælle jer lidt om Adidas golfsko, og jeg har længe selv været på udkig efter et par Adidas golfsko i en okay kvalitet, og jeg er nået frem til en hjemmeside, der hedder Zalando, som jeg også skal sidde her på siden, og jeg er nået frem til et par sko her i en Adidas sko, som du kan se her i grå og i sort, og den findes også i flere farver. I kan få den i hvid, som I kan se her. Rigtig, rigtig fed model. Den er vandtæt, og den har pigger under. Plastikpigger, ikke rigtig pigger, for rigtig pigger må man jo ikke gå med. Det skal I lige være opmærksom på. Den her golfsko fra Adidas, det er en rigtig, rigtig fed sko, som jeg kan anbefale. God til prisen i kontra, hvis man tager Ecos golfsko, som også er en rigtig god golfsko, og også er vandtæt. Men de er lidt dyre i det, så hvis man står og mangler sådan en mellemvare, så kan jeg dybt anbefale den her Adidas golfsko til 799 kroner. Jeg vil lave et link, som I kan gå direkte ind til på Zalandos hjemmeside, og I kommer direkte herind til siden her, hvor jeg er på nu. Jeg vil ønske jer held og lykke med søgning, og jeg håber, det her det hjælper jer til at nå frem til den rigtige Adidas golfsko for jer. Rigtig god dag til jer. Med venlig hilsen, Michael. Hej.